Hvis det er to piger, de kan, eller når en pige er tiltrykket af sit eget køn, altså så når to piger de er kærester. Okay. Homoseksuel er, når to drenge eller mænd de er tiltrykket af hinanden. Når man både er tiltrukket af mænd og to biseksuelle? Ja. Nej, det behøver ikke. Okay. Aseksuel er, når man har ingen interesse i en anden person aseksuelt, eller i nogle personer. Lige meget hvilket køn det er. Ja, det er jo bare det er. Transseksuel er altså faktisk ikke rigtig en seksualitet, eftersom det ikke er, at man er tiltrykket af en anden person. Det er noget, at man føler, at man er født i en forkert krop, som at man har en mandekrop, men man føler ind i, at man er en kvinde. Nogle vælger så at, ligesom, jeg ved ikke hvad det hedder, transition, og gå over til det andet køn med operationer og jeg ved ikke hvad. Men der er også nogen, der bare vælger at klæde sig som det andet køn, fordi at de ikke vil ligesom, ændre det biologiske. Ja. Panseksuel er, at man er totalt ligeglad med, hvad fanden den anden person har i bukserne. Alt, der betyder noget, er personens personlighed. Eller sådan. Så i princippet kan man lide alle køn. Køn betyder intet. Ja, det er vel i princippet alt det.